Jeg har snakket om før, at jeg normalt ikke rengør glaspladen på 3D-printeren, simpelthen fordi, at denne her blanding af gamle filamentrester og gammel hårspray, det simpelthen giver en genial bund til at sørge for, at printene de bliver siddende fast. Så det der med at bruge malertape og alt muligt andet mystisk gøjl, det gør jeg simpelthen ikke, fordi at jeg har den her rigtig gode klistrede bund generelt. Den skal bare lige have et tyndt lag hårspray, og så er den ellers klar igen. Men indimellem, så bliver det simpelthen for meget. For eksempel i det her tilfælde, hvor der er sådan nogle rester af, et gammelt print, hvor man det stadig kan mærke, at der er en forskel i overfladen. Og jeg skal til at køre nogle bitte små hængsler, altså nogle fine detaljer. Og der vil jeg altså helst ikke have, at det her det kommer ligesom med på bagsiden af det, jeg er i gang med at printe. Så nu bliver jeg nødt til at rengøre den. Men jeg rengør altså simpelthen kun lige det område, hvor jeg ved, jeg skal til at printe. Til at rengøre med, der bruger jeg det her. Og det er industriel glasrens. Og det bruger vi en hel del af her i MediaMouse. Blandt andet, når vi laver de store butiksfacader, sådan noget, hvor det er glasruder, hvor vi sætter folier på, der er det vigtigt, at ruden er helt ren inden. Og netop hvis det er en rode, der vender ud mod f.eks. en trafikeret vej, og sådan noget, så er der sådan noget trafikfilt på ruden. Og der er det ikke nok bare at vaske ruden med en ganske normal sæbeopløsning. Der bruger vi sådan noget her til at fjerne det med. Og det viser sig også at være super genialt til at fjerne sådan noget. Så der er bare lige et simpelt lille spray. Så. Sådan. Og så skal jeg fat i min glasskraber. Og den har sådan en skarp barberbladsklinge. Og igen er det fuldstændig det samme, som vi gør, når vi netop skal montere folier på ruder, sådan noget, hvor der fx sidder nogle gamle limrester fra tidligere folier. Der bruger vi de her glasskrabere til at, ligesom at skrabe limresterne væk med. Og fuldstændig samme princip fungerer her, at nu har jeg ligesom opløst det med det her glasrens, og så er det altså bare at give det en tur med den her glasskraber. Og som du kan se, så går det jo ganske let. Altså, det glider nærmest af, at det her snask. Hvad jeg lige skulle finde noget køkkenrulle. En ting er jo, at jeg får skrabet alt det her snask af, men jeg skal ligesom have gjort et eller andet sted af det. Nå. Jeg kan godt se, at jeg bør faktisk få gjort hele pladen ren, fordi ja, den er rengjort nu, der hvor jeg har brug for at kunne printe, men jeg har også nogle større ting, jeg skal printe bagefter, og de kommer ligesom til at gå ud over det her område, som jeg har renset. Og der er simpelthen så tykt et lag af snask. Jeg tror, det er omkring 0,25 mm tykt, og det kommer altså ikke til at fungere efterfølgende at printe med den højde forskel. Det bliver noget virkelig, virkelig lort, og navnet det her med at få justeret pladen helt ind og sådan noget der, fordi netop, at der er bund og grund mindre tykkelse, om man skal sige, på midten i forhold til ude i siderne. Eller også skal jeg til at give den rigtig meget hårlak i midten. Det bliver bare noget gøjl, og nu har du selv set, hvor let det egentlig er at rense den her plade. Og når det er hele pladen, så er det endda endnu lettere, fordi det er bare igen at tage glasrensen og give pladen et ordentligt skud, og så tage glasknapperen bagefter, og så bare lige køre let over, og så tager jeg simpelthen helt pladen og smider den ud i opvaskemaskinen. Fordi sådan noget hårlak, det er vandopløseligt. Lige snart det kommer i kontakt med varmt vand, så går det i opløsning. Så der er det jo bare at smide det ud i opvaskemaskinen. Så er problemet løst, og så er jeg en helt fin ren plade og begynder at printe på igen. Så, nu er der bare en tur i opvaskeren. Og basalt set, så går trækket på, at den her skal ned i den der. Men det kræver så,
at den der først bliver tømt. Så kan opvaskemaskinen bruges til noget langt mere fornuftigt. Nej, jeg har selvfølgelig ikke tænkt mig at tage min glasplade og putte i opvaskemaskinen. I min verden der er det en rigtig dårlig idé, selvom jeg har set en hel del udlandske kolleger, eller nu skal kalde det, som også 3D-printer, faktisk gør det noget med, at de tager deres beskidte glasplader, og så putter den i opvaskemaskinen, og så ser det helt fint ud bagefter igen. Og i teorien og i praksis fungerer det jo også, fordi hvis du bruger en limstift, som i alle tilfælde, oftest i hvert fald, er vandbaseret, eller som i mit tilfælde bruger en hårlak, som også er vandbaseret, jamen så bliver den jo også opløst, når den kommer ind og kører en tur i opvaskemaskinen. Så hvis jeg havde taget den her plade her og givet den et kort program, 35 minutter eller hvad det nu er, i den her opvaskemaskine, så havde jeg formentlig også fået en plade ud, som nærmest så helt ny ud igen. Men der er altså lige en detalje i det her, og det er i denne her tid, hvor alle er, i hvert fald størstedelen, meget plastikforskrækket. Og prøv at kigge her, der sidder jo altså stadigvæk plastikfnuller på denne her plade, selvom jeg har renset den sådan rimelig okay af. Og det er der som sådan ikke noget galt i. Der vil heller ikke ske noget ved, at jeg smed den ned i opvaskemaskinen. Altså, det vil ikke ødelægge opvaskemaskinen. Og spildvandet derfra vil jo også ryge ud til rensningsanlægget, hvor er resterne af de her plastikfiber vil blive skyllet fra, eller man skal sige, de vil blive filtreret fra undervejs, og så ende som brændbart materiale. Det er der heller ikke noget forkert i, fordi det her plastikfiberværk, der er tilbage, det er ikke plastik, der er egnet til genbrug. Jeg kan ikke bare samle alt det her sammen og så aflevere det sammen med mine genbrugsflasker for eksempel eller sådan noget. Det kan ikke genbruges. Men det, der gør det uinteressant at putte det ned i opvaskemaskinen, er, at det er trods alt stadig plastikfiber. Og hvis jeg putter det ned i den opvaskemaskine, så er der en rimelig stor sandsynlighed for, at nogle af de her fiber, de ender et eller andet sted inde i opvaskemaskinen eller på sådan noget som bestikkurven eller lignende. Og det er ens betydende med, at næste gang vi vasker et eller andet, som vi netop bruger til at drikke af eller spise af eller spise med, så er der en rimelig stor sandsynlighed for, at vi får nogle af de her plastikfiber med og derved indtager dem. Så hellere at gå ud og vaske denne her og vaske denne her, hvor den bør vaskes. Så blev den her helt fin og ren igen. Det tog cirka 3 minutter. Vel at mærke, uden risiko for at forgifte hverken mig selv eller mine kolleger ved at bruge opvaskemaskinen. Så nu er den klar til at komme tilbage i printeren igen.
Lille detalje. Jeg glemte helt at sætte højden på glaspladen. Fordi når jeg ligesom har haft rumsteret rundt med glaspladen og stået skrabet på den og trykket på den og haft den ude af maskinen og sat den tilbage i igen, så kan jeg ikke regne med, at højden den passer, ligesom den gjorde før. Blandt andet er jeg jo også fjernet cirka en kvart millimeter snask, der sad ovenpå. Så jeg kan se, da jeg startede printeren op, at den simpelthen, altså selve nozzlen, at den overhovedet ikke på nogen som helst måde lagde filament ned på glaspladen. Den printede bare ud den blå luft simpelthen. Så jeg skal lige have sat højden rigtigt, og jeg gør det altså ikke på den avancerede måde. Jeg gør det på det fuldstændig lavpraktiske. Jeg har noget 90 gram papir, som jeg med mikrometerskrue har målt mig frem til, har den helt rigtige tykkelse. Og det er simpelthen det, jeg bruger til at sætte højden ud i hvert hjørne med. Der er nogen, der bruger søgeblade. Der er nogen, der netop har sådan en højdemåler siddende, altså en touch eller noget tilsvarende. Og ja, det kunne jeg da også sagtens have på den her, men det her, det tager altså ikke særlig lang tid. Navnlig ikke, når man er vant til at gøre det. Tricket er, at glaspladen skal så højt op, at papiret lige akkurat kommer i klemme imellem nozzlen og glaspladen. Men papiret må ikke komme så meget i klemme, at det ikke kan rykkes frem og tilbage. Jeg skal bare lige kunne mærke, at der er noget modstand, som om at der bliver klemt lidt om den. Men omvendt, så må det heller ikke sidde det sted fast. Og jeg starter med nederste venstre hjørne. Det er home position i hvert fald på den her type maskine. Og der justerer jeg den, og så tager jeg ellers mod uret rundt og justerer alle fire hjørner. Og når jeg har gjort det, så går jeg faktisk tilbage igen til det første, altså home position, og gør det samme en gang til hele vejen rundt, fordi jeg kan ikke regne med, at det allerførste sted, jeg justerede, at det nu også passer, når jeg også justerer alle de andre steder, fordi pladen ligesom bliver vippet. Så nu er jeg lige ved at være færdig med det tredje hjørne her, så tager jeg det fjerde hjørne, og så skal jeg lige en gang til rundt. Færdig. Så kan jeg komme i gang med at printe mine hængsler. Woo!